Jeg prøver at løse den her opgave. Det er ikke alle, der har fået den her opgave, men ellers har I fået en, der ligner. Opgave 1 her, der har vi 2 linjer. Det første, man skal finde, det er normalvektoren. Normalvektoren er relativt nem at finde, fordi at normalvektoren, det svarer til, hvad står der foran 1-tallet. Og der kun er 1x, så står der 1. Der står der foran y, der står minus 2. Så normalvektoren for den første, den hedder 1 minus 2. Det er skrevet her. Normalvektoren den anden, det står foran x, det er 2. Og det står foran y, det er 4. Så det er 2 og 4. Så jeg har skrevet 2 normalvektorer op. Prikproduktet mellem 2 vektorer og prikproduktet. Jeg ved, I kan regne det i hånden, hvis I vil. Man skal jo gange de to sammen. Altså den øverste 1 gange 2, det giver 2. Og så plus minus 2 gange 4, og det giver minus 8. Og så giver den jo minus 6. Jeg kan også få en spejer til at gøre det. Jeg skriver... Okay, jeg skriver... .p. Og så sætter jeg sådan en parentes. Og så sætter jeg den ene vektor ind. Og så sætter jeg komma. Og så kopierer jeg lige den anden ind også. Jeg kan selvfølgelig også bare skrive dem igen. Og så trykker jeg enter. Minus 6. Og det der .p, det kan man finde herinde. Her er der jo en tabel over alle de ting, eller alle de funktioner, som en spejer kan. Og .p herhenne, så er der, man tager en vektor, og sætter et komma, og så en ny vektor, og så vil den regne prikproduktet ud. Så prikproduktet til den anden, det giver så minus 6. Det næste er, at vi skal bestemme vinkel, og for at gøre det, skal vi bruge en formel. Den formel står i slutter, eller i det, jeg har givet jer. Den ser sådan derud. Så vi skal have prikproduktet mellem 2 vektorer. Det har jeg allerede en ud, det er minus 6. Så skal vi have længden af 2 vektorer. Og for den længden af en spejer, jamen så kan jeg jo gøre, som vi har lært med Pythagoras. Det kan man selvfølgelig gøre, hvis man ikke har en spejer, men en spejer har faktisk også mulighed for at tage længden af en vektor. Man går ind, og så finder man den hedder norm. Jeg kan bare skrive det herinde. Og så kopierer jeg den her vektor ind. Og trykker enter. Så beregner den. Værdien for mig. Og jeg laver den lige om til decimaltal, så man lige kan se, hvad er det sådan cirka. Det samme kan jeg gøre for den anden vektor. Jeg kopierer den igen. Og skriver norm. Og den er 2 gange kvadrat 5. Så tror jeg lige, jeg vil gemme længde 1. Og længde 2. Altså. Fordi jeg skal jo gange de to sammen. Nu skal jeg kigge på den formel her. Jeg skal simpelthen have isoleret vinklen herinde den. Og det gør man ved at sige, jamen jeg dividerer igennem med de to længder. Sådan så jeg får prikproduktet divideret med de to længder. Jeg kan prøve lige at sætte en brøkstreg ind. Så over brøkstregen, der skal jeg have resultatet fra prikproduktet. Det var heroppe. Det var minus 6. Og nedenunder, der skal jeg have længden af 1'eren og længden af 2'eren gange sammen. Så det her det er egentlig lige med cosinus til vinklen. Men jeg er ikke interesseret i cosinus til vinklen. Jeg er interesseret i at finde vinkel. Så det jeg skal gøre, det er at tage arc cosinus på begge sider. Så hvis jeg tager det på den her side, så kommer det til at stå arc cosinus. Og når jeg så trykker enter her, jeg skal lige trykke enter her, så får jeg resultatet. Og så siger man, okay, det der resultat kan jeg ikke bruge til stoppe. Så kan man trykke
Ctrl eller Command Enter, jeg trykker bare sætter punktum, så får jeg her en vinkel på 126, cirka 9 grader. Jeg kunne jo så tegne den, hvis jeg ville, så jeg åbner her et vindue. Jeg går herind, og så siger jeg, okay, det her det er selvfølgelig en linje skrevet op på den her måde, men jeg skriver en linje op på den her måde i stedet for. Så nu ændrer jeg den, nu kommer den til at se sådan her i stedet for. Og hvis vi sammenligner med det, der står i vores opgave her, så kan I se, det er ikke helt en rigtig form for den form, der skulle jeg faktisk have skrevet den om. Hvis jeg skulle lave den som den form, der står i Inspire, så skulle jeg faktisk skrive x minus 2y, og så skulle det være lige med nu. Men altså, hvad har jeg så gjort med det 4-tal? Det skal jeg have over på den anden side, så skal stå med minus 4. Så det er faktisk det, jeg skal skrive ind i Inspire, hvis jeg skal tegne den. Så det gør jeg lige. Der kommer til at stå 1 her selvfølgelig. Minus 2 og minus 4. Yes. Så trykker jeg Enter, så ser stregen sådan ud. Det samme gør jeg så gældende fra den anden streg. Jeg går ind og kigger. Okay, herhen der har vi 2, vi har 4, og så har vi plus 1. Som det så bliver til minus 1, 2, 4, minus 1, og så har vi 2 streger. Ja, men så vil jeg var jo egentlig interesseret i at finde vinkel mellem de to, så jeg prøver lige her. Jeg skal gerne finde vinkel mellem to, så jeg vil gerne måle den vinkel. Og det er den vinkel her, og den linje her. Nu gik det lige galt et øjeblik. Jeg vil lige sikre mig, at jeg har den rigtige, så finder vi skæringspunktet først. Skæringspunktet mellem de to, så sådan der. Der er sådan en anden måde at gøre det på, men jeg tænker, det er smart, det er den her måde, jeg tror, vi har lært det på. Jeg vil gerne finde vinkel, så jeg trykker her, det der punkt, og på den her linje, og som I kan se, så giver det 127. Og det vi fik, det var jo 126,8, og der kan man selvfølgelig sige, ja, det er måske, det er selvfølgelig mere præcist, og få Inspire til at regne det, end det er at selv at gøre det, at få den målt. Men altså, jeg kan tage flere decimaler med, og så kan man måske se, at det passer sgu meget fint.